udskiftning af gummi i døre, vinduer og skilter. Selvom det kan der. Man tager den indvendige gummist af. Med et skruetræk. Ja. Hele vejen rundt. Så man gør det. Gummi udvendigt. Klemmer glasset ind, så gummien går fri af glasset. Tager en håndkniv og skærer ned langs med gummien helt ind i valulisten. Og når man gør det, så kan man trække den udvendige gummi væk.